på hovedet. Den ser sådan her ud, i øvrigt. Fordi du har ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang, så se, hvor jeg er henne. Så er der den der, som vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så når vi vender mig, så kan I se. Så kan vi også få jer alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer, og velkommen til en kæmpe nyhedsvideo. Er du ved mig? Jeg har brugt en hel time på at samle links og sætte mig lidt ind i nyhederne, så jeg har en chance for at kunne forklare dem til jer, og sætte jer ind i nyhederne på forhåbentlig mindre end en time. Så lang tid kommer jeg som regel ikke op på en video, men jeg er lidt bange for en halv time, men vi må se, hvordan det går. Så det er noget med at holde tungen i munden, det er noget med at spidse ørerne en lille smule, og så har jeg også hjulpet jer med den her røde tidslinje hernede i bunden af videoen, som nogle af jer måske har lagt mærke til, hvor der er sådan nogle bider. Hvornår snakker jeg om de forskellige ting? Den kan I alliere jer med, og så kan I jo springe nogle ting over, hvis der er noget, der ikke interesserer jer, eller hvis der er noget, I ved, og det er lige nu, og det glæder mig til, så kan vi springe til det og høre om det med det samme, og så kan I komme tilbage igen og se noget af det, jeg snakker om i starten. Hvis lige det var Community Weekend, der sker den 12. og 13. december, som der var super vigtigt for jer at vide noget om lige nu, så kunne I lige tage den nyhed først, og så kan I hoppe lidt tilbage. Så spring lige hånden tilbage i videoen, det skal I være ganske velkommen til. Og hold op, vi skal til at komme i gang, fordi at, der er rigtig mange nyheder. Den første nyhed, jeg vil snakke om, det er en, der foregår lige nu her, og grunden til, at vi snakker om den, er fordi vi allerede har en turnering på fredag i overmorgen. Men det handler om Nightfall Cup her, Self Arena PvP, der er i december måned. Det er Self Arena, vores tema-turnerings, hvad skal vi kalde den, hjemmeside? Ja, det er det selvfølgelig, tema-turnerings hjemmeside, der nu handler om iskamp, normal jord- og gift-type Pokémon i december måned. Og desværre kan jeg ikke nå at lave sådan rigtig ned i dybt guide, fordi at, som sagt, den starter allerede i overmorgenturneringen. Så er det simpelthen sådan, at Aarhus har lavet deres turnering og annoncerer den allerede i overmorgen på fredag den 4. december. Og det gør det simpelthen fordi, at de tager som regel næsten 14 dage at få spillet de her turneringer færdigt. Vi løber ind i noget juleferie, noget dårlig planlægning, nogle, ja, for den sags skyld julefrokoster osv. Og det er faktisk ikke sikkert, at der bliver holdt så mange julefrokoster i den tid her, men alligevel... Det er ikke så fedt at skulle tænke en hel masse på Pokémon og planlægge med venner også rundt omkring i verden, når vi skal have noget juleferie og vi skal hygge med familien. Så det er meget snart, allerede på fredag, tematurnering, og jeg har ikke engang kigget på et hold endnu, men det skal jeg så snart have taget mig sammen til at gøre. Men det jeg kan gøre for jer, det er, at jeg lige kan åbne den inde på PB Poke og minde jer om, hvad for nogle Pokémon, der kunne være rigtig interessante i den her Nightfall Cup. Så Frostlass ligger udbredt til at skulle være en af de mest interessante Pokémon i ligaen lige nu. En spøgelse- og is-type Pokémon, der kommer rigtig hurtigt til sin angreb, skader rigtig, rigtig meget, men også er temmelig skrøbelig. Og så lægger jeg mærke til nu, faktisk den første XL-Pokémon. Nu kan vi jo power Pokémon op forbi level 40. Vi kan faktisk power dem helt op til level 50, nu hvor level 50 er blevet udgivet. Det kommer vi til en lille spole lidt længere inde i videoen. Og den er selvfølgelig tilladt i Self Arena PvP. Og Medicham har før haft et max på, var det 14-26 som 100%, og så kunne du best body den og få den lidt højere op. Men nu behøver den ikke at være 100% mere, fordi nu kan du power den længere op. Men du sparer selvfølgelig en del candy, og specielt noget af det her XL candy, hvis du har en lidt bedre en, så ikke du skal power den helt op. Men det bliver også ret cool, og den ligger nummer 2 i ligaen her. Og bare roligt, vi skal ikke snakke så lang tid om hver Pokémon, den kunne fortsætte rigtig længe. Men altså Swampert, Galarian Stunfisk kender I. Der er nogle Razor Leafers, Gloom og Victory Bell i Shadow, mere specifikt, fordi de deleter de to ovenover her. De er faktisk også ret gode imod Frostlass, hvis du har et skjold til dem. Articuno er her. Okay, vi har Golbat, Shadow, vi har godt nok mange Shadow. Abomasnow, Gligar, Wigglytuff, Gliscor. Nogle af de flyvende Pokémon, nogle jordtype Pokémon. Vi har en Charmer her. Oh nej, jeg har en Charmer mere. Kommer til både at være Charmers og Razor Leaf for den her cup. Ja. Gengar, Horndre er her. Swampert har vi snakket om. Noctowl. Endnu en XL Pokémon. Dewgong er med. Double Legacy Dewgong er med i cuppen her. Vi har noget Blaziken og Blast Burn. Dog ikke, hedder det, dog ikke Stone Edge på den her. Og vi har Medicham hernede, inden at det er XL Medicham, men det gør den selvfølgelig en del bedre. Så Self Arena PvP, nogenlunde styr på den. Jeg har overhovedet ikke styr på den, så jeg håber, I nåede lidt længere til det, end jeg er. Og turnering på fredag. Vi har generation 6, eller i hvert fald noget af generation 6, der lige er kommet nu. Det er virkelig, virkelig hype. Kalos Pokémon, vi har fået nogle af starter Pokémon. Og det er Froakie, og det er, hvad er det, Fenny et eller andet? Fennekin, yes. Og hvad hedder den grønne? Jeg kan selvfølgelig læse mig til det. Hvad hedder den grønne? Det må hedde... Hvad hedder den? Chespin? Er det Chespin, der er den grønne? Jeg tror, Chespin er den grønne. Chespin, det er min... Ja, det må være den grønne. Jeg er jo totalt på udebane lige nu med generation 6. Men der kommer lidt generation 6, og det er mega hype. Og vi har lidt generation 6-event frem til på tirsdag den 8. december. Så et stykke tid endnu.
hvor I kan få lidt ekstra generation 6 i det vilde. Og så vil vi gå tilbage til, at der er knap så mange generation 6, men de vil selvfølgelig være her over rundt omkring. Det lyder ret dårligt. De vil være her lidt over det hele, men knap så meget, som den er her i den første uge efter udgivelsen. Og så vil de klikke lidt forskellige æg, de vil selvfølgelig spawne forskellige steder, og vi kan få nogle af dem i PvP, som vi skal snakke om lige om et øjeblik. Der er kommet de her XL Candy. Nej, det skal vi snakke om i forbindelse med levels, det skal vi ikke snakke om lige nu. Men der kommer til at være forskellige opgaver med Field Research, hvor du kan få, kan se noget mega candy til Venusaur, Charizard og Blastoise. Som nogle af dem er på vej ud af raids, ud af mega raids, så vi kan få plads til nogle nye. Vi får nemlig en Abomasnow mega. Den har vi sikkert fået, når videoen her den er kommet ud. Og ja, vi havde en enkelt Pokémon i Frankrig, det skal vi ikke snakke om nu. Yes, okay, det var generation 6. Det er mega fedt med nogle nye Pokémon, så har vi noget nyt at gå efter. Nogle flere, hvad hedder det, skygger ned i vores Pokédex. Åh, den er ny, den har ikke den her. Så det er lækkert. Fedt med nogle nye Pokémon. Det bliver også interessant at se, om der er nogle af dem, der skal bruges i PvP. Det kan jeg dog ikke lige analysere i den video her, ellers så bliver den om ikke andet lang, men det gør den selvfølgelig i forvejen, men så meget har jeg ikke lige noget forberedt, eller ikke dybt ind i generation 6. Vi har Go Battle League, sæson 6 er startet i mandags, og den største forskel der er, det er, at vi nu har 24 ranks, i stedet for 10 ranks, og jeg vil faktisk gerne snakke en lille smule om, hvordan du får de forskellige ranks. Har jeg den liggende her? Har den på et billede? Yes, jeg havde den på et billede her, som er fra Pokeminers. Så shout-out til dem, de er rigtig meget på Twitter, hvis der er nogen af jer, der bruger det. Hvor at vi kan se, at faktisk helt frem til rang 20, handler det kun om spille og lave wins. Fordi at du starter level 1, du skal lave 5 kampe, du skal vinde 3 gange, du skal vinde 4 gange, vinde 5 gange, spille 5 kampe, vinde 7, vinde 8, du skal faktisk vinde lige så mange gange, som den rang, du er i. Helt vejen op til 19, men så på nær 5, 10, 11, 15... Der handler, nej, ikke 15, 16, der handler det bare om at bare spille 5 kampe. Så det er sjovt, det kommer nogle, at du skal lave wins, og så skal du spille kampe, og så skal du lave wins, og så skal du bare spille kampe. Så der er nogle af dem, der er sådan forholdsvis hurtigt at lave, lidt mellemstadierne mellem de her. Men altså helt frem til rang 20 handler det kun om wins og at spille. Men de sidste 4 ranks, 21, 22, 23 og 24, der handler det så om at have den her battle rating, som I får, når I rammer rang 20. Og har I en battle rating på 2000, så får I rang 21. Har en battle rating på 2.500, så kan I få rang 22. I skal selvfølgelig spille et set per gang, hvis nu I lander rigtig højt. Det kunne være, der er nogen af jer, der er virkelig gode til at lande højt fra starten af. Måske lander på 2.500 eller et eller andet. Så får I stadig kun 21 først, så skal I spille et set mere, så får I 22. Og selvfølgelig, når I lander i 20, så skal I spille et set for at få 21. Så det tager lige i hvert fald et set at komme videre til det næste, selvom jeres battle rating er høj nok. Ellers så skal der kæmpes, fordi så er det 2.750. For rang 23 og 3.000 for rang 24, så er altså stadig det samme max 3.000 for den højeste rang, som før i tiden var rang 10, men nu er det rang 24. Yes, det var det nød. Med Go Battle League, der foregår en masse nye ting i Go Battle League selvfølgelig. Vi har de forskellige temaer, vi har de forskellige ranks. De har navnene, de her kan se Ace, Veteran, Expert og Legend Træner. Okay, det er lidt sjovere end 21, 22, 23, 24, men alligevel, Legend hedder det nu. Du bliver en legende ved at have 3000 battle rating. Ikke bare rang 10. Det er federe med legende. Okay, nice. Og du begynder at kunne få nogle mystery items. Det gør vi selvfølgelig i forvejen. Du får mest stardust, hvad hedder det, fra rang 10. Du får nogle rare candies rang 15. Du får nogle Pokemon encounters. Der er rang 19. Det er også noget med, at vi begynder at få legendariske. Efter du kommer rang 20, så har du chance for at få en legendarisk, når du får den her Pokemon encounter. Der er bestemt ikke nogen garanti, men der er en chance for at du får en legendarisk. Den legendarisk er selvfølgelig aktiv i den periode du spiller, efter du har fået rang 20. Så det er egentlig det vigtigste. Det er jo ikke vigtigt at komme i rang 21, medmindre du prøver at satse hele vejen op til rang 24, som så er Legend selvfølgelig, fordi der får du en Pikachu Libra. Men 20 er det vigtigste, og det er det princippet alle kan få, hvis bare I spiller nok. Og det er også der, den begynder at give legendarisk chance for Go Battle League. Det kan bestemt betale sig at få spillet noget PvP. Og selvom man ikke nemlig klarer det så godt, bare spille en hel masse, hygge sig lidt, lave nogle mærkelige hold, hvis I kan have lyst til at sigte efter det højeste. Og så måske få et par legendariske, få en masse stardust, og bare hygge en hel masse. Ellers så der er en masse forskellige Pokémon, du har faktisk garanti for at få de forskellige ranks. For eksempel de her forskellige starter Pokémon. Det var Chespin, der var den grønne. Chespin får du med garanti i 16, Fennekin får du garanti i 17, og Froakie får du med garanti i 18. Men den får vi også for æg, den får vi også med et event lige nu her, så det er knap så spændende, men du bare vil sige, at du fik nogen den uge her, så får du et par stykker af dem lidt senere hen i Go Battle League. Så det er faktisk rigtig nice. Og så kommer der til at være sådan en rotation med, at vi har Great League, der er selvfølgelig er startet nu 30. november, det var for et par dage siden, og fortsætter i 14 dage frem til den 14. december.
Og så skifter den til Ultra League og Premier Cup, så det er både Ultra League med legendariske, det er Ultra League uden legendariske, som fortsætter i 14 dage fra den 14. december til den 28. december. Når vi så starter Master League, starter vi mange ting på en gang. Vi starter Master League som standard, legendarisk, alt tilladt, ingen max. Vi spiller Premier Cup igen, bare uden legendariske Mythics, intet max. Så er der Master League Classic, som er i level 40, det vil sige Pokémon, der ikke er blevet powered op med XL Candy endnu. Det kan vi spille i Master League Classic, så har du nogen, der er rigtig gode level 40, og du ikke lige har lyst til at komme op til 50 eller højere for det sags skyld, ikke lyst til at bruge alle de her rigtig mange candy og starter sikkert lige nu på PvP, så kan du bare spille lidt i Master League Classic, eller du kan spille i Holiday Cup, som der kommer til at være fra eller også i samme tidspunkt fra den 28. december og frem til den 4. januar. Så Holiday Cup er også et tematurnering, som jeg ved ikke lige, om de har fortalt om den endnu. Jeg kan faktisk gå tilbage i PvP Poke. Har de udgivet Holiday Cup? Det har de faktisk. Så vi går herind og se Holiday Cup, at Alolan Marowak igen bliver rigtig stærk og populær. Okay, men der har vi jo alle sammen fået et par stykker efterhånden, så Alolan Marowak, den skal I tage at bruge i Holiday Cup, men vi kan få den. Der kommer til at være noget unok Alolan Gravel, og det ligner faktisk en lille smule, var jeg lige ved at sige, noget Generation 1 Cup, Kanto Cup, men der er ret mange her, der ikke er Generation 1. Men alligevel, vi har noget ild, noget spøgelse, noget, er det flyvende, der er den her? Eller drage, jeg tror, det var flyvende, er det ikke? Og så er der noget sten, tror jeg. Noget normal type. Der er noget, den her er mørke og normal selvfølgelig. Vi har vand, vi har stød. Så det er en interessant cup. Og igen, Charmers populær. Vi har også Skarmory med, den bliver helt sikkert populær. Stunfisk med, kun den normale. Hvad med Galarian Stunfisk? Er den her også? Galarian Stunfisk er her ikke. Er der en Sumerud? Er Sumerud tilladt den her? Jeg tror det ikke. Nej, jeg Sumerud ikke tilladt den her. Der er ikke nogen Sumerud, ikke nogen Galarian Stunfisk. Det er fedt. Så kommer vi nogle andre Pokémon, vi får brugt her i Holiday Cup, hvis I ikke har lyst til at spille Master League. Det kunne selvfølgelig godt være, at I har lyst til at spille Master League. Men så tager der sidst, selvfølgelig i den sidste uge fra den 4. januar til den 11. januar, så kommer alle ligaerne til at være tilgængelige. Ultra League Premier Cup sammen med Great Ultra og Master League. Yes, du kan spille her i den sidste uges tid, så du så kan vælge, hvad du vil lave den sidste climb på i Go Battle League. Ja, hold da. Så har vi en masse decembernyheder, og jeg prøver at gøre det nogenlunde kort, fordi der er mange her, der ikke er sådan super duper vigtige, men det er værd lige at fortælle, at vi selvfølgelig har fået enten Lapras eller Unovan Darumaka i research-kassen her i den her måned. Vi har desværre nogle mega-pokémon, der forsvinder. Blastoise, Charizard Y, Pidgeot, Houndoom forsvinder desværre. Men det er fordi, at vi skal have plads til Mega Barmishnow. Vi har stadig Gengar, vi har stadig Charizard X. Og så jeg skulle forestille mig, at der kommer en ny Mega snart, som det ikke har fortalt os endnu. Men det kan også godt være, der er i hvert fald plads til nogle Megas, for nu har vi ikke så mange. Fordi der er kun 3 Mega Raids lige nu. Det er faktisk okay. Fair nok. Så har vi Kyurem, vi får som vores nye legendariske her fra den 1. december og frem til den 1. januar. Så det er faktisk en hel måned, vi får for Kyurem Raids. Og så tænker vi umiddelbart Kyurem. Kyurem, den havde vi for lidt tid siden, den var ikke særlig spændende. Men det der er sjovt ved Kyurem, det er jo, at du kommer til på et tidspunkt at kunne blande den med noget Reshiram eller Zekrom. Sandsynligvis, og derfor sandsynligvis også i Pokémon Go. Plus vi skal bruge en masse candy, hvis vi skal maxme det her XL candy, vi nu skal have for at få dem forbi level 40. Det er ret svært at få, medmindre du fanger nye af den Pokémon. Det er ret dyrt at bruge eksisterende candy til at lave 100 candy om til 1 XL candy. Så tager det rigtig lang tid at få den i rang 50, eller få den i level 50. Men der skal faktisk raides nogle Kyurem igennem, i tilfælde af, at vi snart får noget Black and White Kyurem, og det bliver rigtig god, fordi så skal vi alle sammen have candy, og så skal den bare fyres deroppe af. Men ja, det her det er min forhåndværende raid guide for lidt tid siden, da vi snakkede om den. Der er ikke sat noget mega ind, men vi har heller ikke fået nogen dragstål, stenkamp, fe-type mega endnu. Nej, jeg tror faktisk slet ikke, vi har. Men der er en del af dem faktisk, rigtig mange af dem, der har en mega, der kommer på et tidspunkt. Men det har vi ikke endnu. Så jeg har lavet ikke en helt stor ændring. Jeg tror slet ikke, jeg har lavet nogen ændring faktisk. Den grafik her nu, nej, det har jeg ikke. Men nu ved I, hvordan I giver Kyurem nogle bank. Det var en meget, meget kort Kyurem raid guide. Men jeg har selvfølgelig set den før. I kan søge efter videoen, hvis I gerne vil have lidt mere in-depth. Det hedder det på engelsk. Du vil gerne have lidt dybdegående information. Det der med orange, det er fordi, de er tanks, hvis I er nysgerrige. De holder lidt lang tid i kampen. Ellers så er det nogenlunde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og så videre dernede af. Dem, der skader mest, er i toppen. Dem, der skader lidt mindre i bunden. Men ingen på billedet er dårlig imod Kyurem. Jeps, ud af Kyurem, så får vi Mega Abomasnow, som er en af den nye og rigtig spændende. Så det er en græs- og is-Pokémon som Mega. Og den korte raid guide, det er at bruge ild. Den har en dobbelt svaghed over for ild. Så alt, der har noget med ild at gøre, alle Pokémon, der har et ildangreb, de kan bruges, fordi det skader bare mega meget. Ellers så er der lidt kamp, der er lidt sten.
Der er lidt gift, der kan bruges, men dem har vi ikke så meget udbredt af. Sten har vi faktisk okay, kamp er også okay. Men ild bruger noget ild mod Mega Bombersnow, hvis I gerne vil nakke den hurtigt og få noget hurtigt Mega Energy til den. Og den er faktisk rimelig stærk som, som angriber og kan så booste både is og græs. Det er faktisk meget cool. Vi har ikke nogen ny, vi havde ikke nogen ismega. Vi havde selvfølgelig Venusaur til til græs, men ismega kan vi bruge for nu af, så hvis vi får en boss der er svag over for is, så kan vi bruge Mega Bombersnow. Det er spændende. 1. december, det er svært overstået. Det var i går. Men der havde vi Seal som spotlight. Næste tirsdag, der får vi Swinub som spotlight, og vi får ekstra starters for at fange Pokémon, så hvis lige har behov for at lægge ekstra starter, så skal vi ud og grind på næste tirsdag. Få en starpiece på, give en gas. Den 5. december, der har de ikke fortalt, hvad vi får i Spotlight. Okay, men det er så efter Community Weekend, som vi skal snakke om ikke så lang tid. 22. december får vi Snorunt, og vi får Double Candy for at transfer, så det her, der skal ryddes op den 22. december, det er desværre lidt lang tid efter Community Weekend. Men hvis I kan gemme nogle af jeres Pokémon, I gerne vil have candy til, så kan I transfer dem her og få ekstra meget candy. 29. december, tirsdag, der kommer der til at være Snover, og der kommer der til at være Double XP for at udvikle Pokémon, kan jeg se. Så hvis I gerne vil have nogle Dex Entries, hvis I gerne vil udvikle en hel masse Pokémon, der ikke kræver så meget candy, 29. december, yes. Vi har jo dobbelt fangst XP fra nu af og frem til slutningen af året. Til dem er, der er tæt på level 40, så kan I med, at I kan nå det. Der er jo en level 40 challenge, vi skal faktisk kigge på lige om et øjeblik. Og de fortæller også, der kommer endnu flere ting, vi skal kigge på. Og det gør der også endnu flere ting. Bum, her er den næste nyhed. De her sæsoner, vi begynder med i Pokémon Go. Så nu starter vi en Season of Celebration. Så det bliver spændende, hvad de tænker sig at gøre med de her sæsoner, så de ligesom laver en kæmpe rotation hver 3-4 måneder. Jeg kan se, at vi fortsætter nu, eller tager fra 1. december frem til 1. marts, hvor der er en masse forskellige Pokémon, der bliver boostet, afhængig af hvorhen i verden du er henne. Vi får for eksempel i vores nordlige del af verden, der får vi noget mere Alolan Sandshrew, Alolan Vulpix, Seal Labrus til Ursa og Winter Dealing. Så en ny slags Dealing, den her søde lille, meget runde hjort. og så på den anden side af jorden, der får de en sommerform af Dealing, fordi på den anden side af jorden, der har de jo lidt varmere vejr, end vi har hos os lige nu. Fordi vi er oppe i nordlig halvdel, så vi har lidt vinter på det her tid af året. Yes. Så har vi december. Community Day kommer til at være en Community Weekend. Så vi gætter rigtigt, og jeg gætter faktisk også rigtigt på datoen, fordi det er lørdag den 12. og søndag den 13. De har ikke lavet super detaljeret nyhed, fordi det her, det er faktisk det, vi får at vide. Men vi får at vide, at Pokémon, der har været udgivet som Community Day Pokémon i både 19 og 20, kommer til at komme mere i det vilde og i raids i den weekend her. Og derfor er det et godt tidspunkt at fange nogle af dem, du måske har gået glip af, eller nogle af dem, du måske ikke fik en god en af. Det kan være, du er heldig at kunne få en af dem til december. De har ikke fortalt noget med angrebene endnu, så derfor skal jeg lige passe lidt på, til vi rent faktisk kommer med den nyhed, om vi kan kunne have gemt gamle Pokémon og udvikler på det her tidspunkt for at få de gamle angreb. Jeg vil gå stærkt ud fra, at 2020-angrebene kommer den weekend. Jeg er lidt i tvivl om 19, men de skriver det på den måde her. Men jeg ved, at 18 Pokémon, der har været community der i 18, de kommer først i events i 21, så dem skal ikke udvikles. Ikke nogen Venusaur og hvad hedder det... og Charizard og så videre. Om det er faktisk lige meget Charizard har fået en ny jo. Ja, okay, Charizard, hvis du gerne vil have Dragon Breath, kan du godt udvikle den, men hvis du vil have Blast Burn på din Charizard, skal du gemme den til 21. Og den vi skal bruge, hvis vi skal lave Y-form af Charizard og booste ildtype skade. Det er sådan lidt fjollet at have Dragon Breath på en ild Charizard, vi skal bruge som Y. Men den er rigtig god også i PvP, og der tror jeg faktisk, du skal spille med den som Y og have Dragon Breath. Så det er rigtig forvirrende. I skal lave en god Charizard nu, hvis I ikke laver en til Community i dag. I skal lave en god Charizard til 21, hvis I skal have en med Blast Burn. Yes, de andre events, tror jeg, vi har snakket om. Go Battle League Season 6 har vi snakket om. Vi har snakket om Generation 6. Og de siger, at der kommer mere snart. Bare sådan, mere, hvordan kan der komme mere? Vi har allerede haft helt sygt mange nyheder. Nå, men de Pokémon, vi har haft i Community Day i 2019, det er Totodile, Swinub, Treecko, Bagon, Torchic, Slakoth, Mudkip, Ralts, Turtwig, Trapinch og Chimchar. Kæmpe tak til LeagueDog, som jeg har brugt til rigtig mange af mine grafikker her. Sådan generelt, jeg har også brugt okay meget i videoen her. Community Day i 2020, der er det Piplup, Rhyhorn, Ebber, Seedot, Weedle, Gastly, Magikarp, Porygon, Charmander, Electabuzz og Magmar. Som alle sammen går ud fra, kommer tilbage. De kommer selvfølgelig med deres shiny, så går også stærkt ud fra, at deres angreb kommer til at komme igen. Jeg er lidt i tvivl om 19 Pokémon, om deres angreb kommer til Big Tom og kommer igen her i weekend, men det vil jeg tro. Men de har ikke sagt det endnu. Det kommer snart. Igen, 18 Pokémon kommer ikke til at ske lige nu. Der kommer til at være events i 21. Det bliver spændende. Det bliver mega nice. Vi har fået en level 40 challenge. En research time challenge i tilfælde af, at vi er level 40 eller når at blive level 40 inden slutningen af året.
hvor vi kan få en Gyarados-hat og nogle sjove rewards undervejs. Vi får en Dino, vi får en Archen, vi får nogle Raid Pass, vi får nogle Incubators. En forholdsvis nem opgave, som vi får lavet ret hurtigt. Udfordringen kommer til at være at blive level 40, inden at året slutter, hvis ikke I allerede er det. Og så får den her level 40 medalje, der kommer til at hænge på jeres profil et stykke tid. Som er sådan en legacy medalje. Det bliver cool nok. Og så skal vi i højere levels. Så skal vi give den gas frem mod level 50. Jeg har nogle billeder fra Pokemon Go Hub med det vi skal bruge for at gå fra level 41. Eller gå fra 40 til 41 og frem til, jeg tror det er 46. Jeg har det sidste billede her. Jeps. Så level 41. Dem er der alle 40 har den selvfølgelig allerede, så den er ikke så spændende, men dem er der tæt på, kunne måske godt tænke jer at vide en lille smule om det. Hvis ikke har lyst til at vide, hvad I skal bruge for at komme i de højere levels, så skal I mere eller mindre slukke video nu. Det var fedt at have med. Vi bruger lige et par minutter på at snakke om det her. Level 41, power en legendarisk Pokémon op 20 gange, vind 30 raids, fang 200 Pokémon på en enkelt dag. Jeg tænker community dag. Det er nok det, jeg kommer til at komme level 41. Og så den sidste, det har noget med medaljer at gøre, med at have nogle guldmedaljer, nogle sølvmedaljer, nogle platinumedaljer, som automatisk kommer, hvis du har haft høj nok medaljer. Jeg fik, var det 10 eller sådan en platinumedalje i stribe, efter jeg tændte spillet i mandags, fordi jeg alligevel havde så mange fanget Pokémon til de forskellige typer, at jeg bare fik direkte platinumedaljer. Jeg tror, det er, hvad det er, kamptype, dragtype og fe-type eller sådan noget, jeg ikke har platinum til. Resten har jeg platinum allerede til. Så det var forholdsvis nemt, så den er som udgangspunkt næsten færdig, level 41. Level 42, der skal vi udvikle en Eevee til hver af dens forskellige udviklinger. Så hvis ikke I har gjort det nu, så skal I begynde at gå med en Eevee. I skal faktisk begynde at gå med to Eevees. I skal gå 10 km med den som din buddy. Og så skal du udvikle den, imens den stadig er din buddy. Om dagen for en Espeon, eller om natten for en Umbreon. Så det er jo måden at få dem. Hvis ikke du har brugt navnetrækket, det kunne også være rigtig smart at bruge navnetrækket her. Men de fleste af os har efterhånden brugt det, fordi det har været ude i et godt stykke tid efterhånden. Så der skal gås med nogle Eevees for at lave den øverste opgave her. Ellers så er det brug items til at udvikle Pokémon 15 gange. Lav 3 excellent cast og brug 200 bær til at hjælpe med at fange Pokémon. Resten er forholdsvis nemt. Det kommer til at være Eevee-udviklingerne her. Der er en begrænsning til level 42. Level 43, der skal vi tjene 100.000 stardust. Hold da helt op. Det er en rigtig god weekend. Eller måske en community dag. Og ja, det tager lang tid at bruge meget stardust. Men sådan er det. Brug 200 super effektive charge angreb. Det kan sandsynligvis være både i raids og i gyms. Jeg tror ikke, det tæller i PvP. Det står i hvert fald ikke noget om det her. Det kommer til at tage lidt tid. 200 angreb. Hold da. Ja, det tager lidt tid. Fang 5 legendariske Pokémon. Og igen hernede en medalje, som sikkert bare har været færdig med det samme. Det var det også. Nej, det var faktisk ikke level 42. Men det er level 43. Der var det en medalje, som de fleste af os sikkert har allerede. Ellers så skal der til at fanges nogle forskellige typer Pokémon. Level 44. Der skal vi vinde 30 kampe i Great League, 30 kampe i Ultra League, 30 kampe i Master League og vind 20 kampe i Go Battle League. Så level 44, det er PvP levelet, og der skal spilles i Go Battle League, der skal spilles nogle venskabskampe, der skal spilles nogle Sith Arena turneringer eventuelt. Det er også en god måde at få spillet nogle Great League kampe på. Ultra og Master, det spiller vi ikke så meget, medmindre det er Go Battle League, så det kan være, at I skal lave nogle sjove kampe med jeres venner, for at kunne få nogle flere wins på den. Level 45, der skal du nok 100 Team Go Rocket Grunts. Hold da helt op. Du skal også purify 100 Pokémon. Det er godt nok dyrt. Hold da op. Det er minimum 100.000 starters lige der. Hvis de tager dem med 3.000 starters stykket eller 5.000 starters stykket. Det er meget starters. Der skal purifies her for at komme op i level 45. Damn. Det er godt, at jeg faktisk ikke er helt færdig med min endnu. Med min medalje med purify Pokémon. For jeg tænkte godt, at der på et tidspunkt kom noget, hvor vi skulle purify nogle Pokémon. Det kommer så her. Ellers så skal du nakke 50 Team Go Rocket leder. 50 ledere, damn, du skal jo besejre 6 grunts for at få en leder. Du skal jo basically besejre 300 grunts for at få 50 ledere. Mindre I bruger nogle gems selvfølgelig på at købe de her radar, det kunne godt være en mulighed. Hold op, det kommer til at tage altid, kan jeg godt mærke, at få taget 50 ledere for at få level 45. Men det er selvfølgelig heller ikke noget, vi skal skynde os med at komme i de her levels. Du skal også bruge ret meget XP, det læser slet ikke højt, men altså 13 millioner XP. Hvis du ikke tager den fra starten af level 41, der skal du bruge 6 millioner. Jep, så er det småt. Jeg kan godt forstå, hvis I heller ikke kan se det. 7,5 millioner. 9 millioner, 11 millioner, og altså bare lige for at sætte det i kontekst, her på 13 millioner, det er jo, hvad er det, 10 millioner, det er level 37, så altså mange af dem her, de levels her, det er, altså, det vil svare til næsten at starte forfra-agtigt, og level op til level 47, hvad for en af dem er, 11 millioner der. Det er to gange level 40, vil jeg sige, det er det selvfølgelig ikke, men det er fordi, det er fra 39 til 40, to gange. Det samme som fra 37 til 40, vi skal bruge her til bare 43 til 44. Hold nu helt op. 13 millioner og 15,5 millioner til level 46.
Så alene fra 45 til 46 er det næsten lige så meget XP, som det er at være level 9. Det er faktisk lige så meget XP, som det er at være level 39. Hold nu op, det kommer til at tage tid, kan jeg godt mærke, at komme videre i levels her til Pokémon Go. Jeg har heldigvis nok XP til at lave dem her, så det kommer til at være de her opgaver, der begrænser mig. Men jeg ved, det ender med, at vi skal bruge over 150 millioner XP for at komme i nærheden af level 50. Mere det 176 millioner i alt. Det er meget. Og det er også meget mere, end jeg har i XP. Så jeg kommer ikke i level 50 i løbet af en måned. Det gør jeg heller ikke med de opgaver her. Hold da helt op, specielt med de opgaver, vi skal lave her. 100 opgaver. Research opgaver. Det vil ikke være det slemmeste, men så tage et billede af en Pokémon 7 dage streng. 50 excellent cast. Ikke noget problem. 30 æg. Heller ikke det værste. 100 research tasks kommer til at tage lidt tid. Tag et billede af din Pokémon. 7 dages drej, det begrænser selvfølgelig på en uge. Men der er ikke nogen af os, der har travlt med at skulle komme i level 50 hurtigt. Fordi de har gjort med det samme nu, at du faktisk kan power Pokémon op i det, der svarer til 10 levels højere end det level, du er i. Så hvis du er level 40, så har du faktisk fået det, der er vigtigt. Det er ikke vigtigt at komme level 41, det er kun for sjov. Det er kun for sjov. Jeg ved godt, der er mange, der går op i det. Jeg synes også, det er sjovt. Jeg kommer til at give den gas og komme og se, hvor hurtigt jeg kan komme op i levels. Men der er ingen grund til at nørde det og grinde, for du går ikke glip af noget. Det er ikke sådan, at du ikke kan power dem op, hvis ikke du er level 50. Nej, i level 40, så kan du power den hele vejen op. Så det er ikke noget stress på. Bare roligt. Det kommer til at være Candy og XL Candy, der kommer til at være en begrænsning for, om du kan power Pokémon op. Og umiddelbart skal du kun bruge fuldt powered op Pokémon til Master League. Og hvis du virkelig skal nørde raids, hvis du skal prøve at tage raids med få personer. Spørgsmålet er faktisk, om vi gør raids en smule sværere nu, at vi kan power Pokémon op. Eller om de har tænkt sig at belønne os, der rent faktisk bruger rigtig, rigtig meget candy på at power Pokémon op, så det måske bliver en lille smule nemmere. Og jeg kunne lige forestille mig sådan en Mega Charizard L50, der bare lige bliver powered op, mand. Det bliver vildt. Det bliver godt til Community Day. Vi får rigtig meget candy, ikke selv candy, for når vi fanger de forskellige Pokémon fra Community Day, og vi har rigtig meget candy til dem i forvejen, så hvis vi har en god gang starter, skal vi lave nogle rigtig, rigtig lækre max power-ups. Hold op. Det bliver fedt. Det bliver fedt. Det bliver hype. Hold nu helt op. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til Community Weekend. Her i næste weekend igen. 12. og 13. december. Det kan være, vi ses. I hvert fald nogle af jer, der tager en tur i Sokosparken. Det er i hvert fald min plan. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg er der hver dag. Specielt fordi jeg har jo spillet Community Day igennem rigtig meget. Og det begynder nu at blive temmelig køligt. Men jeg skal helt klart ud at spille. Det er der ingen tvivl om. Så det kan være, vi ses nogle af jer. Ellers så må jeg gerne stikke videoen her. Et kæmpe stort like. Hvis I synes, det var fedt med nogle nyheder, og jeg alligevel prøvede, hvad siger den, 27 minutter næsten, og fået alle nyhederne med i en video. Ellers så vil jeg også sætte ret stor pris på, hvis I har lyst til at komme forbi min livestream, twitch.tv/GoJesper, onsdag og fredag. Så kan vi ses på livestream, så kan det være, at vi ses til Community Weekend, eller ses i hvert fald i næste video.